Mine damer og herrer, det er nok mest herrer på kanalen. Vi snakker længe om det. Hey, skal du ikke købe, tre United-trøjer? Jeg ved, jo, det skal jeg. Jeg skal også købe 10 VM-trøjer, når det er, VM. Vi taber sutten jo. Altså, man skal jo bruge penge på et eller andet. Du ved. Der er nogen, der godt kan tage på café eller købe nyt tøj osv. Jeg køber også nyt tøj. Jeg køber kun fodboldtrøjer. Fodboldtrøjer. Jeg har jo ikke nogen normale t-shirts. Det har jeg ikke. Altså, jeg har seriøst ikke en. Og dem, jeg har, dem har jeg fyret væk, ikke? Godt og det er blevet tid til det. Nu køber vi sammen, tror jeg. Nu, jeg køber 300 trøjer nu, og så jeg putter dem i kurven, og så slukker jeg lige videoen, så betaler jeg lige, der står lige nogle personlige oplysninger osv. osv. Klart, det kan vi ikke have med i videoen, men nu køber vi den sammen. Og så kan I skrive i kommentarerne, hvis I har nogle kommentarer til, hvem jeg skal bruge osv. Så kan læse det lige, før jeg bestiller, ikke? Så bestiller jeg lidt senere i aften eller et eller andet, ikke? Så kan I kommentere det, hvis I har lyst til det. Godt. Vi kigger på det. Kits, og man køber altid inde på den officielle Manchester United, tror jeg, fordi inden på den officielle Manchester United, hvad hedder det, side, fordi at det, så er man sikker på, at man får det rigtige. Ikke? Okay, og det man køber, det er, det her, det er kits, så det skal vi ikke have, og det er det authentic, det skal man heller ikke have. Der er en anden lille forskel på authentic, og det man skal have, det er den her herovre. Der er ingen grund til at betale mere for en authentic, for der er ingen forskel. Det er der ingen grund til. Så det er den her, man skal have. Og vi skal selvfølgelig heller ikke have med long sleeves osv. Det kan godt være, at jeg skal have nogle shorts egentlig. Jeg har egentlig ikke så mange shorts. Det kan godt være, at jeg skal have et par shorts. Måske nu lige se på. Vi starter med at købe udebanetrøjen. Okay? Udebanetrøjen her. Godt. Det er United Away shirt. Og lad os lige kigge. Ja. Ikke authentic her, men den her. Du kan også se, den her der først, for det er den rigtige, ikke? Jeg ved ikke, hvor forskellen er, men jeg synes, den her trøje er pisse hammerende fed, faktisk. Prøv lige at se, hvor fucking lækker den er. Helt seriøst, prøv lige at se den. Det er altså, det er lækker, det her. Det er en lækker. Og hvad hedder sponsoren Team Viewer, den er egentlig okay lækker, synes jeg. Adidas lækker, og striberne og så videre. Det spiller det hele her, det spiller. Det er simpelthen lækker her, jamen alt er lækker. Goddags. Den køber vi, og jeg bruger dobbelt XL. Det plejer jeg at bruge, så det tager vi. Customize, og hvis I har nogle kommentarer, så skriver det, og så kan man hernede vælge, at man skal have PL, badge og så videre på. Jeg har prøvet at købe nogle trøjer, hvor du har badge herude, der er ingen grund til, at det ryger af, den er lort. Så kan man gå ned i kop her, og så kan man få Carabao Cup og whatever på Europa League, det skal man heller ikke på. Det skal man ikke have. In the badge, og så cost dem, så kan vi skrive, det gør vi ikke. Vi skal have det rigtige. Players. Og de tre, som jeg gerne vil købe, det er de er nyindkøbende, Eriksen, Casemiro, Anthony. Jeg synes, at det er alle tre lækre spillere, så det synes jeg, vi skal have. Rashford har ikke, Martial har ikke lyst til Rashford, Martial behøver heller ikke, Fred, jeg har en Fred, Varane har jeg, Dalot behøver heller ikke, Shaw, Bissaka, Van de Beek osv., Lanka, det går også en mulighed, McTominay er jo varm nu, det går også en mulighed, Maguire for Troll, ikke? Jeg synes, at vi tager på udvalgningstrøjen, synes jeg, at vi tager Casemiro. Okay, add to cart, Casemiro, og det bliver dyrt, men det er ligegyldigt. Like videoen, så hjælper I mig med det, ikke? Godt. Add to cart, Casemiro, nummer 18. 18 er også myndighedsnummer. Kør. Add to cart. Sådan der. Og det var den første. Så går vi herop i home. Og derhjemme, så er der den der authentic. Men der er denne her nede, og så er der en eller anden kode, det ved jeg ikke, hvad er. Anthony, tror jeg. Shit. Vi kører. Sådan der. Og det er hjemme. Lad os lige se, om det er rigtigt, ikke? Kids herovre. Authentic. Og hjemmebane, tror jeg. Det er den her, vi kører. Godt. Og XXL. For det er det, jeg får. Man kan også købe 4XL, så jeg er ikke den største, der køber. Customize. Og jeg tænker på den her, der tager vi Anthony. Anthony er faktisk available på de andre også, i hvert fald på den ene. Jeg tænker, at vi tager Anthony på den her, og så Eriksen bliver den sidste. Add to cart. Ikke noget badge. Så har vi en udbanetrøje med Casemiro, nummer 18, og så har vi Anthony her, som støder. Vi skal ikke have nogen sokker, desværre. Have a coupon? Det har jeg jo ikke. What? Okay, fint nok. Jamen, jeg har åbenbart en coupon her.
Det, hvis vi kan spare nogle penge, så det er sgu da fedt. Okay, og så skal vi have tredje trøjen. Nødt til at have tre trøjer. Hold kæft, jeg har ventet så lang tid på det her. Okay. Authentic tredje trøjen. Det er den her, jeg glæder mest til at få. Det er jo United's gamle farver. Man kan tjekke trøjehistorikken, så på et tidspunkt havde de i trøjehistorikken, der havde de her farver, ikke? Der havde de grøn på et tidspunkt, så det synes jeg er meget varmt, ikke? Ja, og det er ikke authentic, og det er heller ikke kits. Og det er den her herovre. Godt. Og XXL. Og ja, så hvis I har nogle kommentarer på, om det skal være nogle andre spillere eller et eller andet, nogle andre kombinationer, så tænker jeg, så tager vi Eriksen. Anthony, han er kommet på det alt sammen nu, men jeg tænker, Eriksen, vi skal jo have Eriksen, tror jeg, så tænker jeg, når jeg kommer, når jeg skal til Manchester her den 30. oktober, ja, så køber jeg måske, ja, så køber jeg nok en til trøje derinde, så køber jeg måske en af dem, jeg ikke har, så kan jeg måske købe en, ja, måske en Martinez trøje, Dalot måske, han er jo varm lige pludselig, McTominay måske, Maguire for jokes, nu må vi lige se, jeg tænker ikke Maguire forløbig, men vi tager Eriksen, at to cart. Sådan der. Så sparer man her apply, så sparer man kuponen. Men uden kuponen, så lad os lige regne det ud, okay? Uden kuponen, så bliver det det er pund 255 pund. Pund 255 convert. 2.100, og så kommer der fragt og alt muligt oveni. Så ja, det er, hvad det er, men det er fint. Det er bare, hvad det er. Jeg får den ene trøje i fødselsgave. Det får jeg i fødselsgave af min mor. Får jeg den ene trøje, og så den tredje trøje. Så jeg får en trøje gratis, så det ligger nok. Sådan der. Sådan her ser det ud, gutters. Jeg tænker, at vi kører en Casemiro på udebanetrøjen. Nummer 18. Anthony på hjemmebanetrøjen. Og Eriksen på Eriksen på tredje trøjen. Skriv, hvis I er enige, Beppe. Jeg køber ikke flere end tre trøjer. Jeg er tilfreds. Og nu vil jeg gå til checkout. Lige om lidt. Hvis I har nogen kommentarer på det, så skriv det. Nede i kommentarerne selvfølgelig. Men jeg går ind og bestiller forholdsvis snart. Jeg tror ikke rigtig, at vi kan ændre på det. Men det skal vi have. Vi skal ikke have alle mulige andet. Alle mulige andre hyggetrøjer, træningstrøjer. Man kan fucking bruge alt muligt, vel? Man kan også købe, der hvad, ja, altså, hvad hedder det, bedsheet, hvad hedder det, sengetøj kan man købe, og så videre, ja, det behøver vi ikke rigtig, vel, men det kommer selvfølgelig op på fodboldkanalen denne video, fordi at det er en fodboldkanalvideo med fodboldtrøjer, ikke? Nu køber jeg i hvert fald tre nye United-trøjer, og så glæder jeg til VM-trøjevideoen, for der skal vi købe, jeg lover jer nu, at når VM kommer, så køber vi 10 trøjer, 10 VM-trøjer, nej, det er VM. Det er ikke engang med 4 år, ikke? Godtas. Nu går jeg ind og bestiller det her. Skal I se det igen? Skal vi se det den sidste gang? Casemiro, Anthony og Jeksen. Jeg synes, at alle trøjerne er fede. Kraven her er ikke, stor fan af kraven her, men det må vi se på. Så ja, det går jeg ind og bestiller nu. Hvis du har nogle kommentarer til, hvad jeg vælger, så skriv det gerne ned i kommentarerne, Beppe. Men ellers så går jeg ind og bestiller lige om lidt. Hej!